TC, kom back her mod Herning. Det er dejligt at se dig, godt ud fra, at du er meget godt tilfreds med at være tilbage på isen. Det er også dejligt at se dig igen, og ja, som sagt, det er en fornøjelse at være tilbage. Det har godt nok været et langt forløb, og meget frustrerende, og endelig så kom tilbage på isen, det var virkelig dejligt. Det blev godt nok et nederlag i aften, men missionen lykkedes alligevel. Esbjerg lavede det arbejde for jer. Hvordan ser du frem til de næste par kampe her? Godt nok selv det uge, hvem I skal møde, men I slipper for det blæng. Ja, men det var helt klart første prioritet i dag, det var, at vi skulle undgå at komme på hen og få den 6. plads. Så når vi ikke selv kunne klare det, så var det da stor hjælp for Esbjerg. Det var vi da meget tilfredse med. Så jeg har nok også været lidt mere negativ nu her, hvis Odense havde taget en sejr. Så alting lykkedes, men det lykkedes jo fordi, at vi har spillet rigtig godt, eller drengene har gjort det rigtig godt her det sidste stykke tid. Så det var holdets fortjeneste, at vi alligevel, trods at det så sort ud på et tidspunkt, at vi så alligevel har kunne holde fortjenepladsen. Og den kamp, der udspillede sig i dag, momentvis viser I igen godt spil. Mange måske 60 minutter, hvad oplever du det derinde i dag? Ja, men vi har lidt med, vi laver alt for mange fejl. Vi skal lære at holde det lidt mere simpelt i afgørende momenter, eller ikke engang i afgørende momenter, bare holde spillet lidt mere simpelt, og så for mit eget vedkommende, så er der godt nok meget arbejde forud. Der er nogle ting, der skal ordnes, vil jeg sige, for jeg er på toppen igen, så der er nogle ting, vi kan arbejde på, men det er også dejligt, nu har vi nogle dage fri, og så kan vi fokusere på kvartfinalen. Ja, du siger det lidt selv, at det er jo sådan set meget lige kamp, og den bølger frem og tilbage. Masser af speed i kampen, og stort set lige mange chancer, men Herning, de er effektive. Og I har nu så en lille uges tid til at forrette de her ting her. Hvad du siger selv personlige fejl, eller andre ting, der sådan lige falder dig i øjnene? Nej, men det lyder sådan lidt klichéagtigt, men det handler jo i princippet om at spille i 60 minutter, og sådan er det bare. Altså, lad være med at lave de dumme fejl, lige så snart man tager et skift fri, så har det andet hold momentum. Altså, så det handler om at køre på i 60 minutter, og så blive enige om systemet, og så det er systemet og de små detaljer, som vi bare må acceptere, og så køre på i 60 minutter. Og nu kommer det her klassiske spørgsmål her. Der er en lodtrækning, man lige har set. Der er nogle hold, der skal vælge. Ja. Og hvis du skal se frem mod et eller andet, hvad ønsker modstanderen? Jamen det har jeg slet ikke tænkt over. Altså for det første. Nu skal vi bare få fokus lige at komme på 6. pladsen til at starte med. Og så som ligaen den er nu, så altså, det er jo sindssygt tæt. Herning har godt nok stukket lidt fra de andre, men... Men altså, det er ikke, jeg frygter ikke nogen hold mere end andre, så... eller ikke flere, men vi frygter ikke nogen hold, det er måske mere måder, jeg skal sige det. Så der er nogen, der vælger også, og det bliver, som det bliver, og så må vi tage den derfra. Hvis jeg nu siger, at Rødovre, de ender på en tredjeplads og vælger jer, hvad siger du så? Så siger jeg, at det skal I jo velkommen til. Altså, der er et hold, der vælger os, og vi må se, hvem det bliver, og ligegyldigt hvem det er, så er vi klar. Jamen, det håber vi i hvert fald jer. Tusind tak for tiden, og velkommen tilbage. Tak.